det for, når Poul han er her, så han bare vil sidde og hygge sig med at lytte på den PHF-radio der? Ja, det kan man godt tro. Ja, skal der ikke sejle ud for at redde os i hvert fald? Hvis man er nødt en stund, så er det lige meget vildt at redde. Jo, jo, men så sejler han galt i fart, og så ryger vi alle fire på. Flådestationen uden flag. Flådestationen uden flag. Sikkert skal jeg tage. Ja. Det prøver jeg at lægge op i hyggegruppen for de voksne. Det er den gang også. Det skulle da være fjule. Vi skal filme ham en dag, når han skriver.